I dag der har vi kulminationen på 14 dages intense projektdage. Lige nu der har eleverne gang i at pitche for deres virksomheder, som har stillet en opgave ud fra det virkelige liv til eleverne, som eleverne så har været med til at skulle udarbejde løsningsforslag til. Vi arbejder sammen med Tim. Vi arbejder sammen med Primært Færdighængel. Min virksomhed det er Flordania. Vi har arbejdet med Novo Nordisk. Vi har fundet på sådan et betalingsmåde, som samtidig også er et turpas. Vi har arbejdet med et bæredygtigt net. Vores idé er så sådan et stort kuppelformet drivhus. Altså et sted, hvor man kan komme ind og slappe af og møde planterne og være helt afslappet. Ja, vi har fundet på en app, der hedder Rabatlæset. Og den går så ud på, at hver gang man tager en løbetur, så får man en præmie i form af en rabat i sit lokale supermarked. Det skal så motivere folk til at løbe noget mere. Jeg synes, de har gjort over alt forventning. Jeg havde rigtig høje forventninger til, hvad de leverede, men det var endnu bedre. Det er så godt at se, at deres hårde arbejde bærer frugt.